Mourinho skal i Chelsea i gang med den forbandede tredje sæson. Og Mikkel, hvad kan du sige om i hvert fald om starten her? Ja, det er sjovt, at der er kommet det her ind med den forbandede tredje sæson, fordi jeg ved godt, at et par gange han var i Chelsea, hvor det gik ned ad bakke i tredje sæson, efter han har vundet mesterskabet i anden sæson i Inter. Der havde vandt han jo Champions League og alle tingene i anden sæson, og så endte han jo med at forlade dem i tredje sæson, så der kan man jo ikke rigtig sige, at det er en forbandet tredje sæson. Det samme med Porto, hvor det heller ikke, altså der forlod han jo også klubben, efter han har vundet i anden sæson, så der er jo kun nogle af dem, og det sidste ting, det er selvfølgelig Real Madrid, hvor det så også blev dårligt i tredje sæson. Så der er to gange, hvor man ikke rigtig kan sige det, det er kun sket to gange, at det er gået ned i tredje sæson. Men jeg vil sige én ting, vi ikke har set med Mourinho, og det er jo lidt det samme med Van Gaal, at de her i klubberne relativt kort tid, 3-4 år, allerhøjst 3 år, 2-3 år, Mourinho. Og kan han tage et hold, få dem til at toppe, og så går det en lille smule nedad, det kan godt være, der begynder andre hold at læse den, kan han så få dem til at toppe igen? Vi har aldrig set ham, at man kan gøre det her, som Ferguson kunne, som mange af de allerstørste managers kunne, altså tage et hold op og ned, og blive ved med at holde dem på toppen. Og det har vi ikke set med Mourinho nu, og det er det, han skal vise nu i Chelsea, hvor det godt kunne gå hen og blive en lidt sværere sæson den her gang, fordi at mange af de spillere, som bare holdet, ligner, de er lidt på nedgang. Hvem skal så bære holdet? Hvem skal være de nye ledere på holdet? Ja, og altså, han er også selv ude om det, fordi når vi har sagt Mourinho, når man starter med at komme og præsentere sig som the special one, så tigger man også om at få de der klichéer til at stå i kø. Og det er klart, du har en tabloidpresse, som hele tiden leder efter et eller andet prædikat, som kan sættes på den her fodboldklub. Og frem for alt, jeg tror også, der må også have gået sport i det i England. Altså, hvor meget kan vi tire Mourinho til et interview? Altså, kan vi få ham til at sige et eller andet? Kan vi få ham til at tænde fuldstændig af? Altså, hele den her affære med Eva Canedo, som dybest set gør det, hun skal, og så ender med at blive lyst i band bagefter. Og nu er det pludselig lægestabens skyld. Jeg synes, jeg hørte nogle af de danske kommentatorer, der var derovre, som siger, at de har set Mourinho om formiddagen, og han havde været super hele dagen. Og altså, er der ved at bygge sådan en dårlig stemning op, at han tager en John Terry, der bliver flået ud i pausen af en fodboldkamp? Altså en mand, der om nogen har været Mourinhos tro væbner. Men jeg tror, det er rigtigt, altså, fordi hverken han eller Cahill bliver jo yngre. Vi må nok også sige, at de indkøb, som er blevet foretaget af Chelsea, ikke alle sammen har vist sig at slå til. Altså en Juan Cuadrado, som var en af de mest ombejlede spillere i det sidste transfervindue nede i Fiorentina. Alle klubber stod i kø. Han er nu taget til Chelsea for at lade sin karriere dø, åbenbart. Andre indkøb, altså man kan spørge sig selv, altså synes I selv, at Falcao, han solgte sig selv helt vildt fantastisk i sidste sæson? Hvad pokker skal han nu til Chelsea for? Udover at sidde nu kan han så sidde på bænken i London, i stedet for at sidde på bænken i Manchester. Så det er nok rigtigt, at der er et eller andet galt i Chelsea. Det er som om, at har du ikke fået de spillere, du gerne ville have, eller har du bare for en gang skyld købt forkert? Det, han har købt ind til den her sæson indtil videre, nu henter de nok Pedro, det er jo, at han har købt reserver til reserverne. Altså de folk, som har forladt klubben, har været reserver, og så har han hentet nogle nye reserver ind, som højst sandsynligt kommer til at blive første valg. Men det her med stemningen, som du nævner, Per, det er faktisk rigtig vigtigt. Jeg kan huske i Manchester City, det, der gik galt for Mancini, det var jo, at alle havde ham. Altså alle rundt omkring klubben, alle, der arbejdede, vaskekonen og tøjmanden, og sådan, de havde ham. Selv spillerne havde ham. Jeg snakkede med tøjmanden på et tidspunkt, han sagde, Milner, altså nogle af de der engelske spillere, de kunne ikke klare ham. Han var så ille. Altså, der var ikke nogen, der kunne lide ham af spillerne på nogen måde. Og det skal man bare passe på med det her. Det kan godt være, når det går godt, så har du alle med, og folk altså, glemmer lidt de her ting her. Men når det går dårligt, så begynder folk at ligge og snakke. Man skal ikke undervurdere det her med, at du uvenner med måske den lægelige stab, for de tilbringer rigtig meget tid sammen med spillerne, og spillerne hænger tit ud derinde. Og hvis der er en, der får behandling, så står der fire rundt om riksen og snakker. Og hvis der først bliver en dårlig stemning, og lægerne begynder at bagtale hende, så kan det godt blive en giftig sag for Mourinho. Så man skal passe på med de her ting, Mourinho. Det kan også være nogle af de ting, som er gået galt tidligere. Det er også derfor, vi snakker om de her dårlige tredje sæson, fordi det hele bare bliver, altså det er som om han bliver altså han bliver fanget lidt af det her, man kan slide rigtig meget på sine omgivelser. Ja, John F. Kennedy sagde engang, at en sejr har 100 fædre, og et nederlag er forældreløst. I det her tilfælde, så bliver det nok brugt, altså vi jo, til syvende og sidst kommer det altid tilbage på manageren. Og det er meget sjovt, du nævner det der med, at der er købt reserver til reserverne. En af de største handler i Augsburgs historie, det er deres Abdul Rahman Baba, som lader til at skifte nu. 148 millioner kroner får man i hånden. Hvis han får succes, antal spilletid på Chelsea's hold, så kan det blive til 225 millioner kroner. For lige at sætte det i relief, 225 millioner kroner, det hele fodboldklubben
første Bundesliga-klubben Augsburgs årsbudget for en spiller, som næppe er udset til førsteholdet på Chelsea. Men det er den type af beløb, man kan tillade sig, en klub som Chelsea kan tillade sig at betale for en reserve til reserverne. Og man kan tillade sig at sende en Andreas Christensen, ham kan man sende 2 år til Mönchengladbach, det betyder heller ikke noget. Så der må være et eller andet, altså pengene må et eller andet sted have taget overhånd ind i Chelsea nu. Og en sidste ting, man skal bare huske, man skal ikke afskrive Mourinho. Det skal man simpelthen ikke. For han har haft kriser også i de 2 sidste sæsoner for Chelsea. Og lige så snart de spillede for sprudlende, så går han bare indskærret ind til benet. De står så defensivt, vinder kampen 1-0. Det gjorde han også i sidste sæson. Så man skulle ikke undre mig nu, om Chelsea går ind i en periode, hvor de vinder rigtig mange kampe snævert, står godt defensivt, og så er de tilbage i mesterskabskampen. Ellers må vi lave et Chelsea-check igen om et par måneder. Ja, det bliver spændende at se, om Mourinho, han har personligheden til at gå ind og få vendt bøtten her for Chelsea i år.